Hvis der er nogen, der kan gøre det, Chris, så er det kraftedeme med Oh, nah. Så ja, nu laver vi lige, kører vi lige 100% der rampostil her. Klar? dig. Klar. Yes. Det er Jeg mega fedt, den kommer. ændrer farven og der. Det fik du ikke en skid af, det finder. Åh, det forstår jeg ikke, du siger. Nej. Ej, så står den selvfølgelig op. Nå, godt. Der var plads der også. Plads der, ja. Hvad lort er godt. Okay, nu kan jeg se, den står der med. Lidt. Er det ikke en, der lige kan det? Det er lige bag dig, man kan købe. Eller ja. Nej, det er bare den her. Nå, den larmer åbenbart også. Ja, så skyder den sådan flere op også. Ej, hvor tager det lang tid. Når man er selv. Men du får også hele $1000 for det. $1000? $1000, yes. Åh, okay, der er våben der. Nå, ud og loot penge her, det her sted her. Ja, tak. Hvad er der penge der? Mm. Yes! Ja! Oh ja! Yeah. Black in oh, my nice. Ear! Don't fuck me from behind, please. Shit, den er godt nok også ved at være lille mand. Der er jo sådan, der er nogen. Det var helt vildt. Der var en helikopter. Hvor er du vildt, Chris. Ui. Du har næsten råd til et helt menneske. Are you fucking kidding me? Derop, really? Fuck you, game. Jo flere du kan købe ind, inden du gør den der færdig, jo flere penge får du. Var det efter mig? Det lyder efter dig. Var det efter ja. Mig? Ja, det var efter dig, det der. Nej, pjat. Kom lige under mulen. Pjat. Nej, han tager tjanken. Ja. Det var ikke efter mig. Det var ikke efter dig. Så ned og køb ind, inden du går videre. Wow, oh, fuck, man. Åh, oh, jeg var ved at skide i bukserne der, man. Jeg tror, jeg havde flippet mit fucking table, hvis den var... den havde failed der, man. Ja. Ja, det er godt. Selvfølgelig, jeg er klar til at spille, hvis det er mig, du køber ind først. Det er klart. Det er, jeg er den næste. Nå, det forstår jeg ikke. Det kan jeg ikke lige forstå. Du lander bare ikke meget. Kassen der med det samme. Det kan jeg ikke lige helt forstå. Nej. Hvad skal du prøve okay. med? Okay. Hvad skal du prøve med? Ja, det var... Jeg var klar til at spille der, Chris. Jeg var inde i zone. Ja, det ved jeg. Det var gerne det. Ja. I hvert fald faktisk dig, der på et pils, fordi det var faktisk fortrudt eller fortjent det. Jo. Så har vi råd til dem begge. Ja. Ja, man. Sygt. Det er jo det, I sagde. Kønge over til Frederiksen. Ja, hvis der er nogen, der kan det. Åh, lad være. Der er nogen. Place, place. Der er nogen skød efter mig. Åh, oh, shit, han kommer nu. Han kommer nu. Ja. Han er købt. Ja, der var nej, når du er det med. Det ved jeg ikke.
Kom ind. Der er helikopteren med efter Pew ind og hoppe ud. Fanden er den? Nej. Der er fucking også nogen her. Kør os ind. Jeg tager helikopteren. Ja, så kan I tage ham. Vi har jeres Overwatch her. Jobo, var der flat, måtte løbes. Årh, de er sindssyge to, mand. Ej, rene underbuks på, det var for sindssygt, det der I lavede der. Altså, jeg har stiv pio, jeg siger bare. Er der våben derude? Jeg er nøgen. Det er der helt sikkert. Jeg er over. Ja. Jeg bliver i luften. Det er vist, det kan jeg bedre lidt med mig. Hvor fanden er den inde? Der er en bil mod nord. Den skal jeg ikke rigtig se så meget lige rundt om jer. Hænger du stadigvæk der og dingler, eller hvad er Brimma? Jamen jeg tænker lige, at jeg så... Kan vi lukke her ind? Der er folk heroppe. Jeg har fandme brug for et våben. Jeg kan ikke se nogen. Det er et sted der, hvor jeg markerede det, der er nogen. Sådan. Ja. Nej, jeg kan ikke nå den der bystation. Det er lige før vi har råd til det loadout, jo. Ja, det er fandme lige ved. Ja. Der er en bil over til venstre for jer. Men har vi ikke over til venstre for jer, der er en bil? Ja, der hvor Mutti har pinget, det er der den bygning løber ind i. Den bygning, ja, der er der folk. Skal vi, ja. Skal vi købe det, loadout, eller hvad? De ligger oppe på taget. Ja, det tænker jeg. Jo, vi køber. Vi skal ikke derude. Okay, her. Hvem er penge? Det var jeg. Ja. Jeg har kun. Vi står der, pas på. Vent, ja. Hvor er du henne? Ja, hvor er du henne med jer nu? Ja, jeg skal bruge penge. Det er der. Ja. Kan vi tage loadoutet, eller er det udsat? Ja, gør det. Det er det, vi gør. Køb loadoutet. Nej, jeg har købt det. Okay. Smid den her. Ind i bygden, så den ikke bliver ramt. Nej, nu lander den skævt. Jo, på det mener du ikke. Hvis den rammer dig, ikke? Jo, den må lige bare ramme mig. Godt arbejde, mand. Løb. Ja, jeg er inde i huset. På, jeg dækker den anden side med heartbeat sensor. Jeg prøver at dække jer med heartbeat sensor. Ja. Brug jeres små lytlapper også. Ja. Jeg har brug for armor plates. Kan I lige smide nogle penge, så kan jeg lige købe armor plates? Jeg har det her. Ja, over ved mig er 800. Munches. Bagved dig. Perfekt, ja. Tak. Dæk mig lige herude. Ja, de er ved det hus, der er det, ikke? Ja tak, så har jeg sgu at love det her. Yes. Der er ikke nogen på heartbeat sensor. Hverken for eller bag ved os. Er der nogen, der har plates? Jeg har en. Jeg har en. Ja, men hvis det er bare en så. Ja, fint, tak. Og jeg har fået platet. Vi har stadigvæk 1500 kroner, så vi kan sagtens købe flere, ja. Ja, her. Skal jeg smide mine penge her? Hvorfor var det ikke? Der er penge her. Tag dem. Prøv med, han kan åbenbart ikke lytte efter. Undskyld. Jeg har ingen penge. Hvor er I henne? Er der nogen plads, der har plads, eller hvad? Ja, vi smed bare. Altså, jeg er på den forkerte side af hegn. I er for højre, ja. Fuck, det bliver åbent, det vi løber i lige om lidt. Ja. Lad os prøve at holde det 360 herinde. Ej, det er fandme noget lort, der. Du læste at tage en lastbil og køre ind, vi kunne gemme os bag, mand. Ja, sådan den kommer lige om lidt. Der er en åbning herovre.
Jeg er nødt til at tage den nu. Så det er højere rundt. Der er nogen over ved de der siloer. Der er folk op ved bjerget der. Ja. Men de kommer bare ned af nu, så lad os bare dække hinanden. Der er nogen herovre ved siloerne, bare lige sådan ved det. Jeg ved ikke hvor herover er. Ja. Det okay. Støtter os. Så lad os gå venstre rundt. Jeg holder ikke kæmpe mod Malene. De er lå deroppe. Der er smart, der er en dammer. Der downer en. Ja. Der er en mere til højre for os. Du må arbejde. Ja. Fanger, det er stød dækning her. Ja, over til højre ved hjulet. Ej, I lå højre og venstre, ja. Det er fint. Super. Højre og venstre. Mutis, det er også to. Hey, der kommer en heroppe. Jo, bag heroppe. Jo, jeg er bag dig. Ja. Han er lige her. Det er der. Der var nogen, der revived. Han kommer der. Deroppe. Ah, shit. Godt, Jokke. Timon, han er deroppe. Jeg ser ham på... Så min kills, jeg fik, de kommer nu, mand. Nu har jeg lige fået tre. Tre i rap. Han er armor nede. Han er lige der. Han er væk. Der er smart, hans armor. Han er nede. Ja. Ned til mig igen, Mutti. Ja, der er det. Ja. Skal han genopleve det? Nej. Ja, lige her. Ah, lige der, hvor jeg døde. Han løber der. Bag. Fik ham. Ja, tak. Ja. Stille og roligt. Mange marmor plate. Er de oppe højre? Der fik ham. Jeg er død. Hvis der er en, der kan tage mig. En, der kan reload mig, så er det fint. Ellers er det ikke nødvendigt. Jeg prøver. Nej, det er jeg to. Ja, jeg mangler. Vi vinder den her. Tak. Ja da. Ja, man! Jeg fik sidste kill, man. Fuck, hvor er det sindssygt, man. Sådan! Fuck, vi er gode, man. Sådan, man. Jeg var i liv! Jeg fik den lige gerne at bruge det sidst. Ja. Øj, ja, det var vildt dygtigt, der. Vi delte os lige op til sidst. Det var faktisk en rigtig god taktik. Ja, det var så. Ja, det var fandme genialt. Ja. Men så kan vi dække hinanden. Ej, Chris, MVP. Sådan. Vi er jo vant til det der superdagen her. Hold kæft, men det er også sjovt, ikke? Altså, dengang Chris, da du købte mig ind der, ikke? Der havde jeg 0 kills. Og så efter du købte mig ind, så lige der til sidst i cirklen, så fik jeg lige bang, 3 stykker. Nice. Jeg ved ikke, hvor mange kills jeg havde der. Det kommer nu. Hvis der er en, hvis party leader, hvis Allan han lader være med at leave, så kommer det nu. Ja. Jeg fik en! Ja! Ej, det var fandme vigtigt, vi vandt den her, man. Hold kæft, så kan man sove med ro i sjælen igen. Nej, jeg har alt for højt puls nu. Ej, det er fandme... Nu kan jeg ikke mere. Jeg skal tidligere op i morgen. Hey, jeg nåede da at få 10 level 3 nu. Eller battle pass. Complete. Ja. Nice. Ej, det er jo fandme vigtigt, det der, drenge. Nå, jamen, jeg tror, det var min ven nummer 27. Fuck, hvor nice. GG, boys. Ja. Skal jeg have det? Vi ses i morgen. Ja, vi gør. Ja, det gør vi. Hej. Ja, vi ses i morgen.